Coco? Skal vi synge det? Sådan er det jo, ja. Har du bidt Helle? Coco? Coco, har du bidt Helle? Ja. Det er jo ordentligt, ikke? Skal du bide Helle? Coco? Det må man da ikke. Det må man da ikke. Nej. Sådan er det jo. Det er da rigtigt, ja. Hvad laver du, Coco? Nej, Coco. Nej. Ja, det må man da. Ej. Hvor er Coco? Hvor er Coco? Chittebird, Coco. Chittebird. Hvor Coco? Hvor er Coco? Hej. Det må man da. Glem det. Coco? 0. Glem det. Bare fuck ikke glad, hvad? Hvor er Coco? Hvor er Coco? Ja. Åh, abe. Jeg er en papegøje fra Amerika. Hvad laver du nu? Coco? Coco? Hallo? Det må man da ikke. Hej. Nej, du kan glemme det. Det skal være søde pige. Ja. Det kan være søde pige. Ja. Coco. Nej, det er ikke noget grine. Gør du lige, hvad der passer dig? Ja. Nu lærer en. Nej, kom on. Du bliver derovre, ikke også? Ja, du bider. Fræk. Ja. Hvor er Coco? Hvor er Coco? Hvor er Coco? Ja, du er papegøje. Hej du.
Har du det godt? Hva? Har du det godt? Ej, glem det. Ja. Er du ved at lave mad, Coco? Ah? Er du ved at lave mad? Ja. Er du ved at lave mad? Ah? Nej, Coco. Hej. Hvad laver du? Ah? Hej, Coco. Hvad laver du? Laver ballade. Ah.